Elmer Bjarnason, hvad er din reaktion efter kampen mod Silkeborg, og I er gået videre til en kvartfinale i pokalturneringen? Ja, det føles lidt, vi gør det, vi skal. Vi går videre, men vi skulle gerne undvære de der 120 minutter, men det, som er vigtigt, er, at vi går videre. Og hvis vi kigger lidt på det, så har man en kamp mod Hobro, det har man her på søndag. Man kan ende med at slå rigtig godt af i Superligaen, og så kan man overvinde og så tænke lidt på, om man både har kvartfinale og en anden plads måske at forsvare i Superligaen. Ja, men det har gået sindssygt godt for os hittils, og vi skal bare blive ved og spille på vores spil og holde nullet, og så får vi nok nogle flere point. Og man ser jo også, at det faktisk er alle, også uden for Randers FC, der har stor succes. Man ser Nadama, der kommer ind som venstre bakkerstatter. Fischer, der sætter man altså en landsholdsbakke ind. Man sætter en landsholdsangriber ind for Brock, ikke? Altså, vi synes, hele vejen rundt, så afløser man også en landsholdsmålmand med en anden landsholdsmålmand. Ja. Det er jo en fantastisk trup, I har efterhånden. Jamen, vi har jo en trup, som godt kan spille mod de bedste her i Superligaen, og det har vi bevist hittil. Men vi skal holde bandene på jorden, og vi skal fortsætte med arbejde. Det er ikke så lang tid til ferie, men vi skal give 100%, til vi går på ferie.